Sidste weekend i oktober måned, der er der en kæmpe messe i Kalundborg. Det er Kalundborg-messen, og det er i Kalundborg-hallerne. Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, det står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Poul, så er det fjerde gang, I arrangerer Kalundborg-messen, og sidste par år, der har der været fribilletter til messen. Er der også det i år? Ja, det er der. Det er sådan, at vi har fået optrykt et antal billetter, og herunder også til Dancom TV's seere. Så vi har reserveret 1000 gratis indgangsbilletter, der gælder den første time af messens åbningstid. De kan afhentes på Kalundborgens Erhvervsråds kontor, hvis der er havneplads 1B inden for kontorets åbningstid, er som er mellem kl. 8 og 15 hver dag. Så de 1000 første eller 500, man kan hente to billetter ad gangen, er velkommen til at hente fribilletter til Kalundborg-messen. Og messen foregår den sidste weekend i oktober, 26. og 27. oktober. Det bliver den hidtil største messe. Det sagde vi også sidste år, men vi overgår igen i år. Det gør vi på flere leder. Vi gør det i antallet af udstillere. Vi har på nuværende mere end 175 udstillere booket til messen. Vi har som noget nyt i år endnu større overdækket areal, i det vi sætter et kæmpe telt op på hele det brostensbelagte torv. Vi har fået tilladelse til at lukke Adelgade, og det vil sige, at vi overdækker de to brostensbelagte torv, der er foran Kalundborg-hallerne. Så det bliver en fest, det bliver farver, det bliver tilbud, det bliver nye præsentationer. Vi glæder os rigtig, rigtig meget. Og så er det jo imponerende, så meget udstillerne går ud af det, for det er også dem, der afhænger af, at det bliver en oplevelse for gæsterne. Ja, det er klart. Altså, udstillingen er jo virksomhedernes udstillingsvindue ud til herre og fru Kalundborg og besøgende. Når jeg siger herre og fru Kalundborg, så lavede vi jo ret beset sidste år en undersøgelse, hvor gæsterne kom fra. Og vi kan sige, at vi havde gæster fra Grønland, og vi havde gæster fra Østrig. Så det er jo ikke bare en lokal messe. Det kan godt ske, at de pågældende var i området af anden relation, men ikke desto mindre, så havde vi besøgende fra rigtig mange fra det store københavnske område, men også fra vores lokale område selvfølgelig. Hvad er ideen med, at I har jeres reklamer på 117 busser fordelt over hele Sjælland? Jamen, vi vil jo helst være sikre på, at alle har valget, altså opmærksom på, at Kalundborg-messen, som er Nordvestsjællands, hvis ikke det er Sjællands største forbrugermesse, at den finder sted. Så dem, der ikke kommer, det er fordi, de foretager et valg, at de er opmærksom på, at messen gennemføres. De er opmærksom på, at der er rigtig mange tilbud, rigtig mange nye ting at se. Og så er det jo okay, hvis man har andet i kalenderen, men vi vil gerne ud og fortælle, at messen gennemføres. Vi vil gerne ud og fortælle, at det bliver en kæmpe oplevelse. Sidste år havde vi jo godt 12.000 besøgende, og det forventer vi også i år med de aktiviteter, der er, at det bliver slået. Og Alex, I har ikke udfordringer? Jo, det er forresten udfordringer. Det er ikke problemer, I har her i Kalundborg. Nemlig med at få placeret alle aktiviteterne på scenen, fordi der sker rigtig meget begge dage. Ja, men vi har et kæmpe overflødighedshorn igen i år, det må vi sige. Vi kan starte med at sige, at vi har hele svømmehallen med ind over. Så har man entrébillet. Det koster kun 20 kroner at komme ind. Så har man fri entré til svømmehallen. Og der vil jo være instruktører inden for livredning og inden for hjertestarter. Der vil være svømmekonkurrencer og udspring. Der vil være en masse badedyr til slige. Så der sker en masse. Det kan man se i messemagasinet. Hele programmet. Inden i hallen, der vil selvfølgelig være ansigtsmaling til børnene. Der vil være en stand, hvor spejderne hjælper de unge mennesker med at male små billeder. Og på scenen, som du siger, der vil være fuld hand på. Der vil være straight, not street. Der vil være Circus Olajski. Vi vil have moody, hæsblæsende børneunderholdning. Så der vil jeg sige til børnene, spænd sikkerhedsselen, læn jer tilbage. Det går stærkt. Så vil vi samtidig have vores egen harmonikaspiller, Pernille Toftegaard, på scenen. Hun har jo haft sin gang op på musisk skole. Det er verdensklasseunderholdning. Vi vil også have det nye Siversen Serveringsteater på banen. Og som hovednavn i år, der vil vi have om søndagen Pernille Højmark. Hende kender vi alle sammen. Hvem er det?
Pernille Højmark. Det er jo fantastisk underholdning i stor klasse. Vi kender hende også fra Sweethearts og det hele. Så hun vil underholde om søndagen. Jamen, det er en stor pakke, vi kan tilbyde. Vi vil have gospel for you, gospel for all, vil der også være mulighed for. Og der vil være noget trylleri på scenen. Så vil jeg nok sige, at det er en sammensat pakke. Vi skal jo også sørge for, at udstillerne, eller hedder gæsterne, kommer rundt til udstillerne. Så det er sådan en kombinering. Lidt på scenen, og så skal de altså ud og besøge alle de her flotte stande. Hvor vi igen i år vil have kåring af den bedste stand. Den flotteste stand. De bedste nyheder. Så der er lagt op til en rigtig stor fest igen her i Kalundborg. Sidste år havde I en udfordring med, at der ikke var plads nok i hallerne, så rykkede I udenfor, og nu fortalte Poul lige, at I får overdækket nogle gader og sådan noget. Hvor mange aktiviteter bliver der udenfor? Jamen udenfor vil vi igen i år have noget udendørs aktivitet, hvor der vil være salg for nogle boder, og der vil jo være politi igen i år, og der vil være akut paramedicinbiler, ambulancer. Og så, som Poul nævnte, som det helt store i år, vil vi have det her 700 kvadratmeter telt med outlet-salg. Poul, hvornår kan man hente de gratis billetter til messen? I er jo morgenmennesker her i Kalundborg på Erhvervsrådet. Ja, billetterne er jo trygt. De er jo klar, så de kan afhentes på Erhvervskontoret Vesterhavneplads 1B i kontorets åbningstid, som er dagligt mellem kl. 8 og 15. Og der er man velkommen til at komme. Og skulle der ikke være nok i de første 1000, vi har fået trygt, ja, så sætter vi nok trykmaskinen i gang. Billetterne gælder til messens første åbningstid, det vil sige, at man skal ankomme mellem kl. 10 og 11, lørdag eller søndag, og så er det ikke begrænset til, at man kun kan være der, men man kan være der hele dagen. Man skal blot ankomme inden for den første time af åbningstiden. Og Alex, der er masser af præmier på billetterne, og der må man sige, der har udstillerne jo virkelig været i det gode hjørne. Jamen igen i år, altså det er jo fantastisk. Altså, vi får mange henvendelser, og de vil gerne sponsorere nogle præmier, og det gør de. Der er selvfølgelig små præmier, mellemstore, og der er store præmier. Og der er de her 450 præmier på indgangsbilletten. Vi har jo også en hovedgevinst, og det er jo 5.000 kroner. Det er et rejsegavekort. Så det er med at møde op til Kalundborgmessen. Og så plejer alle medarbejdere fra Kalundborg Erhvervsråd plejer at være rundt i kommunen, og alle butikscentrene og uddelt alt muligt med himmel og jord. Sker der nogle særlige aktiviteter med i gaderne? Jamen det sker jo igen i år, at os fra Kalundborgens Erhvervsråd, vi er jo selvfølgelig ude i Høng og Gørlev og Svipbølle og Kalundborg, hvor vi markerer Kalundborgmessen og udleverer en masse PR-materiale. Op til selve messen åbningstidspunktet, lørdag den 26. Der er kl. 9.30 starter Street Not Straight og Cirkus Olejski et optog op for øen, ned igennem vores hovedgade, Kordilgade, med en masse larm, masse god musik, op til torvet ved indgang D, hvor de ankommer 9.55, går videre ind i hal 1, op på scenen kl. 10, og så er messen åben. Derefter overtager vores borgmester Martin Dam ordet 10.15, og vores formand for Kalundborg Egnens Erhvervsråd. Der sker meget. Det gør der. Så der er noget at glæde sig til. Og vi har jo rigtig store forventninger til igen i år at skabe en succes, hvor der kommer rigtig meget publikum. Kalundborg Erhvervsråd er ufattelig aktive, og de har samarbejdet med rigtig mange forskellige organisationer og virksomheder i Kalundborg, og politikere for den sags skyld også. De har taget et ret usædvanligt initiativ, nemlig at få unge mennesker i gang med noget andet, end bare at sidde og finde ud af, om de er fisk, fugl eller papegøje. Poul, så er det andet år, at I laver et kæmpe tiltag for unge mennesker her i Kalundborg. Ja, det er rigtigt. Historisk set gjorde vi det sidste år, vi gik ud og skabte kontakt mellem virksomheder og unge, der søgte praktikplads. Det var jo, synes vi selv, lidt af en succes. Det var jo sådan, at vi hen sidst på kampagnen måtte ud og søge elever til de lærermestre, som havde stillet sig til rådighed. I år drejer det sig om unge, der står uden job, altså ikke primært uddannelsespladser, men unge, der står uden job. Det er sådan, at vi i Kalundborg Kommune har 1.400 unge, der er på en eller anden overførselsindkomst. Det er ikke alle, der skal ud og have et job. Der er nogen, der er tilkendt en pension, det er ledighedsydelse, der er noget flexjob. Men unge, der er på A-kasseydelse eller kontanthjælp, og som der i vid udstrækning jo har søgt arbejde, men på grund af forskellige samfundsmæssige konjunkturer, ikke har været på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt, og dermed står uden for samfundet.
Der går vi ind som erhvervsråd og har arrangeret et projekt, hvor vi sætter fokus på det at få beskæftigelse, det at komme på arbejdsmarkedet. Overordnet set giver vi i alt i løbet af året 90 unge for at være med i det her. Og det skulle gerne resultere i, at rigtig, rigtig mange bider sig fast på arbejdsmarkedet, således også, at den arbejdskraft, der skal bruges om 5-10 år, er til stede, når først at samfundet går lidt stærkere generelt set. Projektet kører i samarbejde med det lokale beskæftigelsesråd og Jobcenter Kalundborg. Vi er jo et tæt samarbejde. Det er jo der, at borgere, som er jobsøgende, normalt har kontakten. Og vi sætter holdene, som vi starter op sammen med Jobcentret, og det er det lokale beskæftigelsesråd, der er sponsor i forhold til opgaven her. Men fordelen er jo også, at I har kontakt med virksomhederne, som I kender ud og ind. Ja, vi mener, det er vores styrke i det fælles projekt her, at vi har den gode kontakt til virksomhederne igennem vores netværk, igennem medlemskab af Erhvervsrådet, igennem vores daglige arbejde, og Jobcentret har god kontakt også til de borgere, der skal ud og have et job. Og derfor er det jo en win-win situation, altså arbejdsgiverne får den arbejdskraft, de har brug for, borgerne får det job, de søger, og overførselsindkomsterne reduceres, så alle har glæde af, at det her det gennemføres med succes, og vi har kun opfordret til, at har vi ikke fat i alle arbejdsgiverne, så må vi jo sige, er der nogen seere her til udsendelsen, der også kender nogen, som kunne have brug for en ung, så kom ind i kampen, vi er parate, vi løser bureaukratiet, hvis der skulle være noget. Det er kun at komme i gang. Og Leila, det er så dig, der er sådan af den praktiske gris med hele det her kæmpe tiltag, som virksomheden er imponeret over? Ja, i hvert fald en del af det. Og der kan man sige, at som Poul nævnte, vi har jo 90 unge mennesker, vi kører igennem systemet. Og ud af dem er vores målsætning, at vi får 60 ud på arbejdsmarkedet eller i uddannelse, eller på anden vis kommer ud af de her overførselsindkomster. Det vi går ind og siger, det er, at vi via projektet her kører med tre begreber. Det er kærlighed, krav og kontrol. Og det skal forstås på den måde, at vi går ind og møder de unge mennesker i øjenhøjde. Via vores handlinger viser dem, at vi gerne vil dem. Men at vi også stiller krav til dem og kontrollerer, at der bliver søgt job hele tiden, og de er med på beatet. Men 90 unge mennesker ud af 1400, hvad med de sidste 1310? Ja, altså vi håber jo via det her tiltag, at omverden og arbejdsmarkedet får øjnene op for alle de unge mennesker, så det ikke blot er de 90, der får en chance. Men der er jo andre aktører i området også, der laver en indsats, så på den måde håber vi, at virksomhederne de kommer ind i kampen. Og Inge, du har et slogan, som rammer erhvervslivet. Det har vi nemlig, fordi vores slogan det er, at vi samfundsind, luk en ung ind. Så mangler du arbejdskraft, så håber vi jo inderligt, at man klikker ind på www.jobkalundborg.dk og kigger på de kandidater, vi har. Vi har en masse unge mennesker, der søger nye udfordringer, og som rigtig gerne vil det, men som bare ikke har haft de samme muligheder, som andre måske har. Vi har også 7-24 service, hvor man kan ringe på 30 44 90 33. Den svarer altid. Så står man og mangler, så kan man bare ringe til os, og så er vi klar at hjælpe med de ting, der måtte være omkring det. Har du planer om at tatovere telefonnummeret ind i armen på de unge mennesker? Ja, det kunne simpelthen godt være, at det skulle være sådan der. Vi har ikke lige overvejet det, men det kunne være en ny tanke måske. De unge mennesker kan man også møde op på Kalundborg-messen, hvor de vil gå rundt, hvor man kan spørge dem, hvad de er gode til. Der er en masse kompetencer, de har, så det er egentlig bare at komme. Og vi appellerer til, at alle, der mangler arbejdskraft, de simpelthen henvender sig til os. Det gjorde I også sidste år. Der var det faktisk en rigtig god succes for de unge mennesker. Det var det. Vi har fået rigtig mange i virksomhedspraktik, vi har fået løntilskud, vi har fået dem i ordinært arbejde. Og det er simpelthen sådan et dejligt succeskriterie, når man kan se, at sådan et ung menneske kommer ud og får lov at være med på arbejdsmarkedet. Det er vildt lækkert. Og Belina, det er dig, der kender programmet for de unge mennesker ud og ind. Det gør jeg nemlig. Vi har en hel del praktiske øvelser med de unge. Det vil sige, at vi øver jobsamtaler, vi øver CV, vi øver ansøgninger. Udover det, så prøver vi at komme rundt om hele mennesket hos de unge mennesker. Det vil sige, at vi har også øver målsætninger for dem. Hjælper dem med at sætte nogle mål her i livet. Vi har noget omkring deres selvværd og deres selvtillid, når nu at de skal ud og opsøge nogle arbejdsgiver. Vi arbejder også med deres netværk, hvor stort et netværk de har, og hvordan de kan øge netværket. Blandt andet måske at deltage i noget frivilligt arbejde eller foreninger. Vi har oplægsholder udefra. Vi har virksomhedsledere, der kommer og fortæller om, hvordan det er, hvordan de ser på ansøgninger, og hvordan de ser på de unge mennesker, når de kommer ud og ser arbejde.
Vi har oplæg også omkring jobsøgning på de sociale medier. Vi har oplægsholder fra banker, der fortæller lidt om økonomi. Vi har en SSP-konsulent, der fortæller lidt om mobning, for det foregår jo også på arbejdspladsen. Og hvordan man får nogle redskaber til at sige fra over for det. Det må være skønt for jer at opleve de unge mennesker, fordi når de kommer, så sidder de og kigger ned i bordet, og I taler med dem, og så efter kort tid, så stråler de, og, og har det godt? Det har de. Det vi gør, det er at prøve at skabe et tillidsforhold til dem. Og det er jo en stor inspiration både for mig at se, at de blomstrer op i løbet af det her forløb. Og jeg håber også, at jeg kan være en inspiration for dem. Der er noget, der hedder 24-7, som Inge sagde. Hvad går det ud på? Det går ud på, at hvis de unge møder problemer eller udfordringer i deres hverdag, så har de altid muligheden for at kontakte os på 24-7-telefonen. Hvor mange af dem, der kommer ud her, tror du får job? Jeg håber jo på dem alle sammen. Jeg gør i hvert fald 100%. Jeg kan nok ikke love 100%, men jeg vil gøre mit til det. Der er mange mennesker, der er lidt kede af, at de unge mennesker ikke må bruge hænderne, for eksempel som flaskedrenge eller flaskepiger, eller gå ud og samle æbler op, eller gå ud og samle grene i skoven, men bare sidde og hænge ud foran en computer. Det betyder, at det er svært at komme ind på arbejdsmarkedet. I Kalundborg, der har Kalundborg Erhvervsråd, de har gjort et fantastisk initiativ sammen med andre lokale organisationer for at få de unge mennesker i gang. Og I skal nu møde nogle friske unge mennesker, der gerne vil ud og arbejde. Frederik, du er i gang med en uddannelse, men kan ikke gå en færdig af en eller anden grund med det? Jeg står i den situation, at den uddannelse, jeg har valgt som teknisk designer, er, at jeg har rigtig, rigtig svært ved at finde en læreplads. Så mit håb er selvfølgelig, at ved at snakke med jer, at folk ser mig, og jeg ønsker at færdiggøre den. Hvem kan bruge en teknisk tegnerelev? Jamen, det er ingeniører, der kan bruge det, er arkitekter, der kan bruge det. Og jamen, simpelthen, der er også tegnestuer, hvor der er simpelthen teknisk tegnere, der bruger det. Flere større virksomheder, som industrivirksomheder, bruger også teknisk tegnere. Og det er primært til at lave arbejdstegninger og rettelser, hvis der sker fejl i arbejdet. Hvad har du gjort for at få et job på et kontor? Jamen, jeg har selvfølgelig været ude og lave en hel masse uaffordrede ansøgninger til virksomheder, som jeg kunne tro kunne bruge mig. Og det er lige fra, jamen, altså sende til mail, til at være ude personligt og aflevere den, og ringe i forvejen og sørge for, at jeg kunne få en lille møde, så de ikke var stresset over, at jeg kom. Det var meget klogt. Hvad er dit ønskejob? Min ønskejob er simpelthen at blive færdiggjort som teknisk designer. Og jeg har fundet ud af, at det er det, jeg brænder for. Plus at mulighederne for, at videreuddanne sig er stor lige snart, jeg har fået den. Og nu, hvor det er, alle taler om, at opsvinget er på vej, så skulle der være store muligheder for en frisk ung mand. Ja, det håber jeg da i hvert fald. Det, jeg vil gøre mit for at blive set. Sigurd, hvorfor er du ledig? Jamen, det er jo fordi, at jeg er lige blevet færdiguddannet, og så er jeg gået i gang med det her projekt i håb om, at de vil hjælpe os med at finde noget arbejde. Hvad er du uddannet som? Jamen, jeg er uddannet pædagogisk assistent, og det er for cirka 3 måneder siden, jeg er blevet det. Så nu går jeg og skulle finde noget arbejde inden for faget. Jeg elsker at arbejde med mennesker og gøre en forskel, så det håber jeg, at jeg kan finde. Hvor længe har du søgt job? Jeg har gjort det i 3-4 måneder, og jeg har søgt rigtig mange jobs jo, men på grund af krisen, så er det jo ikke så nemt at få et arbejde, ikke? Men jeg håber at kæmpe for det hver dag for at finde et arbejde. Det lyder rigtig godt. Hvad er dine kernekompetencer? Jamen det er jo at arbejde med mennesker, forstået mig ret, eller forstået på den måde, at jeg gerne vil hjælpe mennesker med særlige behov. Det er mit højde prioritering. Altså det kan være handicappet, det kan være mennesker, der sidder, eller folk, der sidder i fængsel. Det kan være, altså også i børnehave, det kan det også være, men jeg har det helst med at hjælpe mennesker med særlige behov. Du lyder som om, du er fantastisk fleksibel. Ja, men det er jeg også. Jeg er meget fleksibel, og Hvad er dine fremtidsmål? Jamen det er, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at blive, altså få endnu en uddannelse, og det kan måske være inden for fængselsfunktionær eller politi. Det er en af de to, som jeg går og overvejer lige pt. At gøre noget ved.
Og så selvfølgelig skal jeg bare have et arbejde, ikke også? Det lyder som om, du meget hurtigt får noget at rive i med den energi, du lægger for dagen. Jamen, nu er jeg gået hjem i 3-4 måneder, og jeg kan sgu ikke holde det ud. Jeg vil gerne ud og lave noget, ud og tjene mine egne penge, og købe det, jeg gerne vil, i stedet for at sidde derhjemme og få dagpenge. Det kan jeg ikke leve af. Det er en rigtig god indstilling. Ja. Jesper, hvad synes du om at gå på kurset her? Jeg synes, det er brugbart og rigtig sundt miljø. Og, ja. Og få nogle nye... Nye bekendtskaber også, ja. Og ja, det er nogle gode, hvad kalder man sådan nogle, vejledere, ja. Hvad kunne du godt tænke dig at arbejde med i fremtiden? Jamen altså, jeg kunne godt tænke mig noget med computer og PC-supporter eller lignende, men det behøver jeg ikke være der til at starte med. Hvad har du lavet indtil nu? Jeg har været i lære som elektriker, og jeg har haft noget med at lære transport og sådan noget. Og så har jeg haft noget fritidsjob, da jeg var helt ung. Er du udlært elektriker? Nej, det blev jeg ikke. Hvad var det, der skete, siden du stoppede? Jeg fandt ud af, at det var ikke mig. Tempoet var... Jeg var ikke hurtig nok til det. Så. Ja. Men, du var ikke rigtig stødet? Nej. Men hvad er det så, du gerne vil nu her fremover? Jamen, altså, jeg vil gerne finde et arbejde, så jeg kan komme ud og lave noget og komme i gang. Så. Og hvad arbejde vil du godt lave? Ja, det er sådan set ikke lige meget, men... Inden for de fleste ting, så. Du er frisk, bare du kan komme ud. Ja. Det er en god indstilling her. Hvor længe skal I gå her mere på kurset her? I alt 5 uger. Kurset var 5 uger? Ja. Ja. Og hvad har I haft af opgaver her? Jamen, jeg har haft noget med 12 nøgler til succes, og ja, sådan noget ansøgning. Skrive en ansøgning, og være til sådan en fiktiv jobsamtale, så man kan lære lidt af det, og sådan noget ting. Noget lignende det. Hvordan har du søgt job indtil nu? Jeg har bare sendt ansøgninger ud, og det er det, sådan set. I massevis. Rigtig mange ansøgere. Ja. Natasha, hvad drømmer du om? Jamen, jeg drømmer om at få min egen kennel, når jeg engang får pengene til det, at jeg køber mig en landejendom, og så her min egen kennel, hvor det er, at når folk de skal ud og rejse eller noget lignende, jamen, så tager jeg deres dyrene ind og passer dem, imens de er væk. Men er det ikke bare at starte i det små med at tilbyde at passe en kat, og så tage rigtig mange penge for det, og så næste uge 2 katte? Ah, altså, jeg havde overvejet at komme ud på dyreværnet eller nogle kendler og søge frivilligt arbejde, sådan så jeg får det erfaring først, sådan så man får et indblik i, hvad er det helt præcis, det gørs. Hvad er det for job, du søger? Jamen, altså, jeg søger jo inden for dyreværnet. Jeg vil rigtig gerne dagen oppasse dyrene og sørge for, at de har det godt, når det er, de kommer ind. Eller også, så vil jeg rigtig gerne ud arbejde med børn. Prøv at fortælle lidt om dig selv. Jamen, jeg hedder Natasha Chavez. Jeg er 20 år gammel. Jeg bor i Rørby lige ude for udkanten af Kalundborg. Ja. Og så har du en masse fritidsinteresser og meget aktivt i fritid. Ja, jeg træner 2 gange om ugen, og så er jeg samtidig fritidsmodel, så jeg har jo lidt at se til. Hvad er det, du træner? Jamen, jeg træner for at styrke min ryg, da jeg har nogle medfødte skavanker, så det må jeg jo bare træne op, jo. Hvad gør du for at søge efter job? Jamen, altså, jeg sidder og kigger på nettet og ser, hvad der dukker op, og ser, om der er noget, der har min interesse, ikke også? Og så må man jo bare sende en ansøgning eller tage ud til dem og sige, her er jeg, og jeg vil rigtig gerne have et arbejde. Jeg håber, I kan bruge mig. Og nu hvor det er, de taler om, der er opsving, så skulle chancerne være endnu større. Ja, det ved jeg nu ikke lige, men man må kunne svære for, at man får det jo. Camilla, ja. Fortæl lidt om dig selv. Ja, jeg hedder Camilla Olsen og er 25 år. Og så er jeg uddannet pædagogisk assistent og har erfaring både inden for småbørnsområdet og unge mennesker. Og du har ikke været ledig ret længe. Hvad er så din motivation for at stille op her? Jamen, min motivation for at stille op her er, at jeg lige nu er mellem job, og synes, det kunne være sjovt at prøve en alternativ måde at søge jobs på. Så håber jeg jo selvfølgelig, at der sidder en potentiel arbejdsgiver derude og ser med, eller en ganske almindelig seer, som kender nogen, som kunne lægge et ord videre. Ikke? Hvad er dine stærke sider? Mine stærke sider er her især min kreative tankegang. Og med kreativ tankegang, der mener jeg både mit flair for kreative aktiviteter, men også
min evne til at se muligheder og finde kreative løsninger på dagligdagens eventuelle dilemmaer. Hvad er dit ønskejob? Mit ønskejob er at komme ud og arbejde inden for børn eller unge. Og lige præcis hvilket område det som sådan skulle være, det gør mig ikke så meget. Det handler mere om stedet, hvor seriøst de arbejder med den pædagogiske tilgang. Det går jeg faktisk mere op i at kunne få lov at bruge mine pædagogiske evner frem for... frem for, at det skal være en bestemt aldersgruppe. Så bare du får lov at være kreativ, og så vil du sprudle alt det, du overhovedet kan? Det kan du tro. Rasmus, hvad er du uddannet? Jeg er uddannet bådbygger og skibstømmer. Åh, det var noget spændende noget. Ja, slået lærer her i byen også, og været en tur på Grønland, og prøvet nogle forskellige ting. Så nu søger jeg job inden for håndværk, muligvis også noget salg i tømmerhandel med mere. Så bare det har noget med håndværk at gøre, hvor du kan bruge hænderne? Ja, og også lidt kommunikation, altså ud at sælge lidt og snakke lidt med folk, så man ikke bare render på et værksted. Hvad har du gjort for at få job indtil nu? Jeg har været ude at søge rundt omkring, meget bredt, så det vil jeg fortsætte med. Men nu hvor alle taler om, at det begynder at gå lidt bedre, så skulle der være store muligheder for, at der er nogen, der siger, åh, der er en dygtig håndværker, ham vil vi gerne have. Ja, det håber jeg. Men det gælder om at komme ud af busken og gøre noget ved. Jo. Daniel, hvad har du beskæftiget dig med indtil nu? Jamen, jeg har været i lærer som smed, og jeg har grundforløbet som smed. Mm-hmm. Ja. Og så er du stoppet med det? Ja, det blev jeg nødt til. Jeg blev syg. Ja, det er også hårdt at være smed. Ja, jo, det er lidt hårdt. Hvad kunne du godt tænke dig at lave fremover? Jamen, smed, måske rustfri smed eller maskinarbejder. Hvad har du fået ud af det her projekt, du går på nu? Jamen, en masse erfaring om CV og ansøgninger og alt sådan ting. Så det bliver nemmere for dig nu at komme ud og søge job hos forskellige arbejdsgiver? Ja, i hvert fald at sende ansøgninger og sådan noget. Det bliver bedre. Hvad siger man? Skal I gå ud med at aflevere ansøgningen personligt, eller skal I sende den? Vi sender dem per mail. Ja. Jeg gør i hvert fald. Ja. Men mange arbejdsgiver, de går jo sådan alene, og hvis der kommer en frisk mand, og så siger, ham synes jeg godt om. Er der så ikke større chance for at få et job? Det er der egentlig, tror jeg. Hvad er det for et job, du søger? Jamen, det er bare næsten alt, synes jeg. Bare man kan komme ud og tjene nogle penge. Bare du kan få noget job og komme i gang? Ja. Sabrina, hvad er det for et job, du søger? Jamen, jeg søger som advokatsekretær, gerne som elev. Det er det, jeg rigtig gerne vil. Hvorfor? Jamen, fordi at jeg har længe været i tvivl om, hvad jeg gerne vil. Og efter jeg faktisk er startet her, fandt jeg ud af, at advokatsekretær, det er lige mig. Hvad er det, der har givet dig det puff her på det her kursus? Jamen, det er, at vi her på Kalundborg-Regnens Erhvervsråd, vi finder ud af sammen, laver en plan om, hvad der skal ske, hvilke nogle mål vi har, og hvordan vi får dem opfyldt. Så det har jeg fået rigtig, rigtig meget hjælp til. Sabrina, hvor er du om 5 år? Jamen om 5 år, der er jeg uddannet med super gode karakterer, advokatsekretær, og der har jeg et arbejde gerne her i Kalundborg eller Slagelse for et rigtig godt advokatfirma. Sikke et mål at have. Hvad siger du? Sikke et mål at have, det er jo fantastisk. Ja, det er dejligt. Og det vil garanteret lykkes for dig. Det vil jeg håbe, det gør.